I dag der skal vi lave en ret med avocado og fisk og en gulerodssalat. Og det kan måske godt virke lidt som en ret almindelig ret, forstået på den måde, at gulerodssalat måske er velkendt, og stegte fiskefilet er velkendt. Men jeg synes, den er rigtig god, fordi den indeholder rigtig mange gode fedtstoffer. Blandt andet fra avocadoerne og dem, vi finder i mandlerne. Så lad os prøve at komme i gang. Først så vil jeg lave avocadocremen. Så vi prøver lige at kigge på den her, se hvordan det ser ud. Først skal jeg rundt her. Og man kan sige, hvis den bliver meget dårlig, så bliver det alt for meget af det her brune. Men jeg synes, den her ser rigtig, rigtig fin ud. Vi skal have most de her avocadoer. Enten så kan I bruge en gaffel og mose det med, når vi tager kødet ud lige om lidt. Det allerbedste vil være at bruge en stavblender eller en blender til at mose det med. Så jeg har valgt at tage min foodprocessor med en kniv i. Prøv lige at tage den. Og jeg bruger en ske lige til at tage dem her ud her. Jeg gemmer lige en af stenene her, for dem vil jeg bruge bagefter til at komme ned i avocadocremen. Så. Og det kan man jo blende så fint, som man har lyst til. Jeg synes ikke, det gør noget, der er en lille smule klumper i. Og så var det med det sten, som gør, at det ikke bliver så hurtigt brun. Så skal vi have lavet vores gulerodssalat. Og guleroderne, dem kan man jo rive på et rivejern i hånden. Men i dag jeg er sådan lidt doven, så jeg kan godt lide at bruge den her maskine. Og jeg har taget den på lidt et groft skær, så jeg vil prøve lige at rive dem her på. Lidt æble i. Og den kunne man altså også have valgt at rive med nede i maskinen, så den bare blendede sammen med guleroderne. Skal det blande sammen med guleroderne her. Det er måske meget at købe en hel liter juice for at komme på her. Nogle bruger også bare citronsaft og kommer på. Det jeg også synes, der er rigtig vigtigt, når man laver råkostsalat, det er også, at der er noget i, som man synes, at det er lækkert, så det ikke bliver noget, der er smagsløst, som man bare skal sidde og gnave på. Bare sådan groft hakket. Fordi det giver sådan lige at få sådan noget ovenpå råkostsalat. I dag der skal vi have dem let paneret, de her fisk, så vi kommer lidt mel på tallerken. Og samtidig med så har jeg jo mine dejlige rødspættefiléer her. Og dem vil jeg lige tage og vende sådan her, fordi så er der faktisk lidt mindre sider, der skal paneres. Og jeg sparer simpelthen og skal vende dem i æg først. Jeg synes, det er fint det her. Jeg synes jo, at når man panerer, så skal ting have det fedtstof, det skal have. Ellers så synes jeg, at det smager ikke som rigtig panerede ting skal. Selvom fisken her, den er paneret og stegt i godt med fedt, så er der faktisk ikke mere fedt i det, end i en mager hakkebøf. 2-3 minutter på hver side, og så er det faktisk stegt. Velbekomme.